Og vores ven her er 9 år gammel. Har du det godt? Ja. Jeg bliver lidt nervøs. Der står en dreng heroppe på 9 år med ørepropper på. Hjalte, du kommer fra Galten. Og lige om lidt har jeg fornemmelsen af, at jeg skal gå et stykke væk, fordi du kommer til at larme lidt. Er det ikke rigtigt? Er du god til at spille for trommer? Ja. Ja. Tror du, du er en af dem, vi skal se på TV her til efteråret? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Tror du alligevel? Ja. Ja. Mine damer og herrer, Hjalte, hop du bare hen til gryderne. Og så vil jeg lige præsentere dig, så du får en gigant klapsalve, inden du går i gang. Mine damer og herrer, som sagt, 9 år gammel, kommer fra Galten og hedder Hjalte Roar Brink Vildsen. Hjalte, 9 år gammel. Hvor længe har du øvet dig? 2 år. I 2 år. Det kan vi i den grad godt se og høre. Skal vi give Hjalte en kæmpe klapsalve? Sådan! Wow! Vi er i den grad i gang med Talent 2009 i castingturen her i Hadsund.